så er den første semifinale overstået, og vi har 10 lande, der er gået videre. Og det første land, der er gået videre, det er Armenien, og så har vi Sverige, Island, Rusland, Ukraine, Azerbaijan, San Marino, Holland, Montenegro og Ungarn. I skal glæde jer til at se den anden semifinale, som kommer på torsdag, og som I kunne følge med her i aften, kan I også følge med live på bt.dk. Vi ses på torsdag!